Ja. Jamen, jeg har så lovet, at jeg vil komme og holde en tale. Og der vil jeg lige sige, inden jeg går i gang med det, at det er jo ikke sikkert, at alt det, jeg siger, er rigtigt. Det er ikke sådan, at jeg rejser rundt med sådan en endegyldig sandhed om verden. Men jeg vil tale om noget, der betyder noget for mig selv, og så håber jeg, at det kan inspirere. Jeg er født efter krigen, og det er så 2. verdenskrig, vi her taler om. Der kommer jeg til verden. Og den krig fik stor betydning hjemme hos os. Og det gjorde den, fordi min mor og far, de havde alt, hvad Hitler stod for. Sindssyge. Det var, at man kun kunne se én ting i tilværelsen. Og så ville man have, at alle de andre, de skulle mene det samme som en til. Og når jeg var sådan ligesom Hitler, så sagde min morfar, du er ikke rigtig klog. Og når jeg så yderligere fremturet, fordi man er usikker på, hvad man selv mener, og så vil man gerne have, så bliver man lidt skråsikker, sådan ikke sandt. Så sagde min morfar, du er stadigvæk ikke rigtig klog. Tredje gang, hvor jeg fremturet, så blev det lige løftet sådan en arm, og så blev der sagt, Adolf. Og så vidste jeg godt, nu stopper du. Det var noget af det værste. Sindssygt, det var, at man kun kunne se én ting. Og man så skulle sætte hele verden i brand for at bevise, at man havde ret i et eller andet idiotisk, så gjorde man det gerne. Så er det opdraget til, sådan må man ikke være. Mental sundhed, det var det modsatte. Det var, at man kunne godt rumme flere forskellige synspunkter samtidig. Man kunne godt på den ene side være en god FDF'er, det var jeg. Men jeg skulle også have respekt for en gul spejder, det var min storebror. Det ene var da ikke bedre end det andet. Vi måtte da selv bestemme, om vi ville være FDF eller gul spejder. Det sjove ved, når der er flere udgaver af spejderbevægelser, det er, der så er der dialog. Det forudsætter, at vi er forskellige. Min bror, han synes, vi var latterlige i FDF, fordi vi stod til nytårsparade. Så stod vi ned på Mølletorv i Skjern, så stod vi i kort bukser. Fuldstændig blåfrosten hele vejen ned. Det synes vi var sejt og mandigt. Vi synes, de var pjattede i spejder, fordi de havde en flækket finger og sagde tikkelik og sådan noget der. Men hvor var det sjovt, at der var forskellige udgaver af tingene. Det er også det, der er hemmeligheden ved et godt demokrati. Det er, at vi godt kan føle samhørighed, selvom vi ser forskelligt på den. At vi godt kan værdsætte at blive sagt imod. At vi godt kan lære af, at hele tiden at få et modspil. I min barndom, så skær nå. Så snodede den sig sådan her. Så var der strøm, og så er der hvile der, hvor den snor. Hvor i bugten, så er der strøm og hvile. Så rettede de den ud i 60'erne. Og hvad skete der så? Alt skidtet herindefra, og Herning og alt det der, det blev ført direkte med strøm, direkte ud i Ringkøbing Fjord. Så gad de ædle fisk heller ikke at være der. Og nu er man så vendt tilbage til den oprindelige snoning. Fordi vi kan godt lide det der med, at det skifter fra det ene til det andet. Det er et godt princip, som alle ved, at vi bliver styrket af. Kornet, det skal altså have lidt modvind. Det skal ikke knække, men det skal blive stærkt af at få lidt vind. Det ved vi da heroverfra. Og der kommer rigeligt af det. Jeg har opdraget med den her slags værdier. Fundamentalisme, sådan måtte man ikke tænke. Fundamentalisme, det er jo det der igen er på fremmarch, og som beror på nogle forestillinger om, at vi kan skabe paradis på jord, ikke sandt? Hvis vi bare alle sammen mener det samme. Hvis vi bare alle sammen kun spiser en slags mad, eller den samme slags mad i det mindste, tager det samme tøj på, kun hører en slags musik osv., så er vi jo nærmere paradis på jord, nærmere paradis, ikke sandt? Så bliver det nemlig så dejligt nemt at se, hvem overholder ikke loven. Var der ikke nogen, der spiser en pølse i fredags derovre? Så bliver det også dejligt, om der argumenterer for dem, der spiser pølse om fredag, de skal skydes alle sammen. For flere får skudt af dem, jo nærmere er vi jo paradis på jord, ikke sandt? Og det gælder uanset, om det er politisk paradis, man vil lave, eller religiøs paradis. Det ender i sin egen modsætning, og det er helvede på jord. Jeg opdrager til, at man skulle tænke demokratisk. Flerstemmigt. Vi elsker det også med flerstemmig sang. Når jeg ser et rødt flag smelte, den kan synges flerstemmigt. Første stemme, da-da-da-da-da-da-da-da, så kommer anden stemme nedenunder. Tredje stemme, fjerde stemme, basstemmen hernede. Det er der for pokker stadigvæk, når jeg ser et rødt flag smelte, vi synger. Om vi synger første, anden eller tredje eller fjerde stemme. Den der flerstemmighed, den er jeg opdraget med. Det at være menneske hjemme hos os, det var, at det skulle karakteriseres på, hvor godt behandler vi det svage, modsat dyrene.
I dyrenes verden, der er det altså sådan, at kun den med de allerstærkeste gener får lov til at parre sig, og får lov til at bestemme over, hvem der skal til truet og sådan. Hvis man har det mindste fejlfarve på vingespejlet, som gråand for eksempel, så får man ikke lov at parre sig. Så bliver man kanøflet systematisk, og ender som byttedyr for alle de andre. Men vi mennesker, vi kan hæve os op over det der, og derfor skal vi karakteriseres på, hvor godt behandler vi de svage. Det er det, jeg opdrager med. 1. maj, det var en festdag hjemme hos os. Og ved I hvorfor? Fordi der fik vi lov til at få kort bukser på. Så var verden pludselig forandret, fordi man fik lov at gå i kort bukser. Så kunne det pludselig mærkes, når man havde været en gentleman og været inde og plukke en syren inde bag ved en brændel for en pige. Så kunne det pludselig mærkes, fordi så brændte det hele vejen op af inderlårene her. Så kunne det pludselig ses, at man havde været sej. Man havde siddet bag på en knallert med tvindsæde, og så havde man fået forbrændt det indersiden af benet hernede for neden, fordi man endte på sådan et varmt udstødningsrør. Så kunne det pludselig ses, at man var faldet, og man havde sår på benene og hæfteplaster på og alt det der. Ja, men det koster noget at leve. Man lærer kun at gå ved at falde. Verden var forandret, fordi vi fik kort bukser på. Der gik det op for mig, at verden er i det hele taget en stor forandring. Den forvandler sig hele tiden. Og derfor så kan det ikke nytte noget, at vi laver forstokkede systemer, både fagforeningsmæssigt, politiskmæssigt, forstokkede systemer, der ikke indstiller sig på den her forandring, som sker til alle tider. Lærerkonflikten er jo et skoleeksempel. Man opererer stadigvæk med nogle gammeldags begreber, lockout og strejke og det der. Der er sgu da ikke tale om lockout i traditionel forstand. Lockout, det var når fabrikken lukkede arbejderne ude. Det kostede fabrikken noget i gammel tid. Så skulle fabrikken, så kunne de ikke levere deres varer, for der blev ikke produceret varer, for arbejderne var ikke på fabrikken. Sjovt nok kostede det ikke noget i skole her, i det her tilfælde. Og alligevel snakker man om, som om det var en lockout. Det kostede ikke noget, medmindre vi nu begynder at forlange, at nu vil vi fandme have vores skolepenge tilbage. Vi vil ikke betale skat, for vores børn har ikke fået undervisning. Så kan de lære at få noget ordentligt snak med hinanden, og få løst konflikterne, i stedet for bare at vise, at det bliver sådan et powertrip, som det vi har oplevet. Vi vil ikke bare have vores skolepenge tilbage. Vi vil da også have pengene tilbage. Alle de penge, jeg har brugt på, jeg har børnebørn. Dem har jeg jo bedstefar, så går jeg rundt og har passet de her børn. I aner ikke, hvad det har kostet inde i Tivoli, og mens jeg har gået rundt med alle de her børn. De har gået ned i 3 uger. Det vil vi da også have betalt og sådan noget der. Fordi så kan de lære at snakke ordentligt sammen og løse problemerne. I stedet for at køre op i sådan noget. Det er gammeldags, den måde, alt det her det er kørt på. I gammel tid, så var vi katolske her i Danmark. Så havde man hele foråret, så var der en masse helgener, man skulle fejre, og så man skulle holde helligdag på helligdag på helligdag. Så vi fik ikke, det var upraktisk, fordi vi skal altså ud og så, og vi skal have noget i jorden, for ellers har vi ikke noget at høste af, sådan noget der. Så gik man ind på forandringen og lavede om på det, og så fik man en bededag, som så er store bededage, vi lige har haft. Til gengæld fik vi sået og høstet, og vi blev velhavende, og vi blev rigere og rigere. Og det er det, vi alle sammen er produkt af her. Vi er produkt af den her velstand, som startede allerede efter krigen, og som før det ville starte, men altså, hvor man virkelig mærker, at der er ved at ske noget. Vores forfædre, de drømte store drømme. De drømte for eksempel om, at man uanset om man var gode gener eller dårlige gener, om man var en svagelig eller om man var stærk, så skulle man kunne få ordentlig behandling på et hospital. Gratis. Det var noget fællesskabet påtog sig. Gratis skolegang, uanset om far og mor er kloge, eller om de er rige, så skulle vi alle sammen kunne få en uddannelse. Selv pigerne skulle kunne komme i skole. I de sidste 1,5 år, der har de også fået lov til. Fordi vi fandt ud af, at vi har ikke råd til ikke at bruge alle ressourcer i det her land. Gratis bibliotek. Noget så smukt. Hvis mor og far så er nogen, der drikker, og ikke synes, det er vigtigt at læse en bog, så kunne sådan en pige gå hen til bibliotekaren og blive belært om, at du kan godt lære noget alligevel. Bare læs nogle bøger og sådan noget her. Det er enormt store, smukke drømme, som vores forfædre drømte. Det er sjovt nok det, vi alle sammen er ved at sælge ud af i de her tider. Og det er ynkeligt. Og hvorfor sælger vi ud af det? Vi sælger ud af det, fordi vi siger, at vi har ikke råd til at blive ved med at drømme store drømme. Tyskerne var man bange for, fordi de marcherede, og de var mange. Man frygter et folk, der kan marchere, og de er mange.
Vores forfædre, de tænkte, hvad pokker kan vi så, hvordan kan vi gøre os gældende på verdensmarkedet? Vi kan drømme stort. Man frygter et lille land, som drømmer store drømme, og som realiserer de her store drømme. Den sundhedsreform, som så en som Obama slås for, den har vi implementeret i vores land. Så er det sgu da for dumt at gå og sælge ud af det. Og vi siger, det er fordi, vi ikke har råd til at holde det kørende. Næsten symbolsk sker der det fantastiske, at Frihedsmuseet over i København, det brænder her den anden dag. Man har fundet ud af, at det var påsat brand. Ved I, hvorfor den blev påsat, den brand? Fordi man har sparet nattevagten væk, der gik og holdt øje med, at der ikke var nogen, der tændte ild i Frihedsmuseet. Jamen hold da kæft, ved I, hvor mange store mænd med store muskler og tatoveringer, der går rundt i København, som ikke laver en skid? Det er da bare et spørgsmål om at sætte dem i gang ved at være englevagte for Frihedsmuseet for pokker. Der findes den ene kirke efter den anden, som er lukket i dagligdagen, fordi de er bange for, at der er nogen, der kommer ind og stjæler alterkalken og de der sølvbæger og sådan noget. Vi vil da have englevagt alle steder. Tiden er kommet til forandring. Vi vil have noget for pengene, mine damer og herrer. Servicestationer taler de om ude omkring, når vi kommer kørende. Der er ingen service. Man taler om, at Danmark kun kan begå sig, hvis vi får ligesom øget produktiviteten. En måde at øge produktiviteten på, det er at skabe nogle glade danskere. Vi er dødtrætte af at se på sure danskere, hvor ensomme mænd står på ladet af en lastbil. Jeg har lige kørt forbi København, hvor der så står en ensom mand op på sådan en lastbil med en harmonika foran. Så kan han styre en stor kran og en grab. Så skal han hente nogle store sten, der er på den anden side af cykelstien derovre. Ene mand. Der er fuld drøn på fortovet, der er fuld drøn på cyklister, der skal ind ude fra Amager ind til København. Han står mutters alene, den her mand, med de der kæmpe store sten. Og man kan se, hvor bekymret han er, hvor meget han har knoklet. Hvorfor pokker er der ikke to mand, der lige hjælper sådan en mand? Det mangler da bare. Jeg var inde her i Kongens Have, så har de lagt store køreplader ud ovenover Krokus og Erantis og alt det der klods med nogle kæmpe maskiner, fordi en ensom mand skal stå på en kæmpe maskine og filetere sådan nogle lindetræer hele vejen nedad der. Der kan der godt være plads til 8 mand, der var i arbejde der. Det dyre, det er at have folk gående til fuld pris, uden at få noget for pengene. Det er ressourcespild uden sidestykke. Det, man nu kan videnskabeligt bevise, det er, at folk bliver syge af at være udenfor. Det vil sige, at det er dobbelt dyrt, både at betale understøttelse eller 90% af løn, eller hvor meget man nu får, og så samtidig se på, at folk bliver syge. Et samfund skal kendes på, hvor godt det behandler det svage. Man er ikke svag, bare fordi man lige er kommet i den uheldige skæbne, at man er blevet arbejdsløs i nogle år. De svage, det er dem, der er syge, det er dem, det er de blinde, det er de døve, det er alle dem, der ikke kan begå sig. Men der findes altså i hvert fald flere hundrede tusind danskere, som sagtens kunne hjælpe til. Så er det da meget rimeligt at tænke på, alle os, der arbejder, vi vil da, hvis der er to, både far og mor ud og arbejde, hvorfor pokker kan vi så ikke få en gratis til at købe ind for os? Og en, der henter børnene, en, der slår græsplænen, det mangler sgu da bare. For at skabe en gladere befolkning, en gladere befolkning tænker positivt, og for at få produceret bedre, og få nogle bedre idéer igen, som så gør, at vi på lang sigt kan få fuld beskæftigelse. Det er mit budskab i dag. Vi skal ikke sælge ud af vores drømme. Vi skal tværtimod få alle i gang, for alle har noget at byde på. Jeg vil foreslå, at alle der her i dag sidder og snakker sammen, nyder dagen, og så ellers går og snakker om, hvor kunne vi sætte nogen i arbejde? Hvad kunne vi lave her? Der kan der være nogen, der flytter cykler. På alle stationer herover, der findes ikke nogen, der er på arbejde der. Og folk er i storbyen, der er de bange for at tage med toget om aftenen. Fordi det er blevet, hele fællesrummet er blevet kriminaliseret. Fordi mange af dem, der går ledige, de går og bliver kriminelle. Jeg ville selv have været forbryder, hvis ikke der var nogen, der havde brugt de energier, jeg har. Så har jeg sagt, så skal jeg kraftedme vise dem, hvordan jeg finder min egen vej igen. Og sådan. Det er da klart. Så kunne man da bare sætte folk ud, og så passe det. Det koster da ikke mere. Så kunne de også bære kufferten for de svære og sådan noget der. Inde i parken i København, Ørstedsparken, der cykler de privilegerede. De er begyndt at cykle igen, for det skal gå hurtigt i alting. Det problem, der er i det, det er, at jeg har en ven, som har en blind datter. Hun er 8 år, den her datter. Og hun elsker at gå lige så stille, at stiger ned i Ørstedsparken. Så går hun sådan, og så kan hun mærke, selvom hun er blind, så kan hun mærke, når hun er på vej ud på græsset. Og det der, det elsker hun at gå. Nu kan de ikke gå der mere, fordi den privilegerede klasse er begyndt at cykle tværs igen.
så laver vi der nogle cykelvagter, der holder øje med sådan en, og så standser ham og siger, ved du hvad, der er et stort skilt, hvor der er en cykel med en streg over. Det betyder nok, at du ikke må cykle her. For ved du hvad, den svage skal have lov til, at hun er blind, og hun skal have lov til at gå her. Og fordi det er hele meningen med at have en park, der skal sgu ikke cykles i parken. Det mangler der bare. Der er masser af opgaver. Og det er at skrive ned, lave nogle Facebook-grupper og skrive det ned, og så lade det hele få det samlet, så lade os inspirere både politikere og fagforeninger og alle de der, så de begynder at tænke anderledes. Glædelig 1. maj.